Hvad så? Mor, hvis du fik killinger. Hvis vi nu fik killinger. Hvis jeg fik killinger? Nej, hvis nu vi får killinger, så blev alle dine sko ødelagt. Eller er der nogen, der kender? Nogen af kilderne, der kender? Det er sikkert sko, du på. Ja. Hvor kommer jo ikke til skade, jeg vælger. Ja, men det ved jeg ikke. Jeg snublede over noget, så landede jeg sådan her, ikke også? Så sprang jeg blod over her, kan jeg da se. Det er sådan helt ømt. Åh, du gider. Men den er væk, fordi du har sko. Jeg tror simpelthen, den computer ikke arbejder. Nu får den her arbejdskasse på den. Jeg tror, det er Prøv at se, mor. Au! Det gør ondt. Ja. Sådan er det, når du stikker fingrene ind. Det er jo sylespidstænder. Og sylespidst. Ja. Jeg mener, det er 6 måneder siden. eller. Det er sjældent, man finder dem, fordi vi smider dem jo tilfældigt sted. Ja. Men i den periode, hvor de smider dem, der bider de alt. Men jeg har ikke kigget dem ind i munden. Nej, det er sådan en lille... Nej, det bider de ikke. Det er sgu da en i katten. Ja. Og smidt den. Jamen, det er sjældent, man finder dem. Det er jo ikke til at vide, hvor de er henne. Det kan også være, at de spiser dem. Ja. Mor, har du tidsbesøgende, der tager tænder? Ja. Nej. De tager jo tænder ligesom her. Ja. Det går 100. Så de også slået. Så killingerne får at tage til. Itte. Gembesinger. Jo. Ja. Og de er over 1400. Gembesinger. Au. Jamen, jeg ved ikke, om det er... Gør det ondt? Men jeg løfter lige op i trøjen, så fik den lige lov til at sætte klør på. Og så... Au. Vildmisser. Vildmisser. Ja, det er nok. Det er træls af sådan en pengeparti der, ikke? Ja. Så lige pludselig en dag, så kommer man lige nok lige 2 dage før jul. Ja. Ja. Det er snart 6.000. I vil hellere rende rundt og... Det gør det, så fejl jo her. Det er fordi mor hun vil gøre nogle ting op. Og så havde vi lånt den bus der engang. Det er flere år siden. Ja. Og sidste år, lige før jul, eller sådan noget, så kom der med den regning der. Efter så mange år, og så lige op til jul, og sådan noget. Det var et rigtig bredt tidspunkt. Det var fordi mor hun havde sagt, at nu skulle det gøres op, fordi ellers så fik han ikke penge for dem. Fordi hun gider da ikke at have det til at stå i flere år. Og så er man går og skylder dem til det giver sig. Vi har da haft den i mente i lang tid, men jeg var aldrig hørt noget. Var det dengang til... Ja, det var dengang du havde lånt. Ja, du havde skrevet nogen på. Dengang jeg hentede det oppe i Langå. Nej, jeg ved ikke, om det var i sommer, eller vi har været til Sjælland eller noget. Kan du huske, du lånte den? Du har også skrevet under på, at du skulle låne den. Det er i hvert fald mange, det er flere år siden. Den kom der Tager du video? Ja. Det er derfor, han ikke har det for. Mor. Ja. Vi er det glade sammen. Ida var fotomodel. Film mig. Så film mig, mens jeg hopper derovre. Eller så fat i den der hund der. Eller nej, måske hopper mod der. Jamen ikke bare det, men også det er 5 år eller sådan noget. Nå. Ja, vi tager en video, når jeg ligger hernede. Ja, en grund til, at hun ikke vil give den jul for. Ja, fordi det er lidt for ham, og fordi det er for ham ikke jul. Det er sjovt. Vildmisser. Der er en video. Du skal ikke pille med mig. Vildmisser da. Jeg tror, det er derfor, de ikke er på hende. Så er de rundt i det. Der er jo ingen sammenhæng i det. Ide og Irene. Ej, jeg gad godt at have Ide. Det er synd. Hvor Ida er min.
Jeg rejer din Idi og min. Nej, så I rejer bare min. Og det eneste, du siger mig, nu er det jo der siger gulv. Det kunne du lide, hva'? Det er jo sådan. De er glade for hår. De er også gode som hårbørster. Jeg tror, det vil gå ondt på sådan en hårbørste i hovedet. Ja, det er Fordi når hun lige tager Men de vil ikke gøre det.